Edward. If you ever touch her again, so will again. Don't do this. She's not sure what she wants. Don't do this. Let me give you a clue. Wait for her to say the words. Fine. And she will. Jacob, just go, okay? Og han er så lækker. Og så vil ting som... Oh my god, Jacob. Nej, det er jo Edward, der er den bedste. Nej. Jo. Det er jo helt klart Jacob, der er den lækreste. Nej, det er jo Edward. Altså, det er jo Edward, der fik hende først. Ej, Edward, han var så lækker i den film. Så langt. Oh my god, så du Jacob? Han var bare sådan totalt cute-agtig, ikke også? Ja, sådan mega ulækker, ikke? Undskyld, hvad sagde du? Har Jacob altså den cuteste ulv? Så mødes vi bare ude i skoven. Ja, det gør vi vel. Vi ses. Ja, vi ses. Fuck, hun er latterlig. Hun er mega latterlig. Hun synes åndssvagt. Ja. I'm sending you an SMS. Jeg får en sms. Oh my god, den nye Fars 4 er kommet, og den er på japansk! Det var pinligt. Ja, bare kom. Du skal komme gående med ryggen til den anden vej. Okay. Okay, hvad var det, jeg skulle sige? Den nye Fars 4 kom. Okay. Oh my god.